Hvad er pointen egentlig med kuffert og kørehandsker? Jo, pointen er at sikre, at du vælger den rigtige bil. Det er det, det hele handler om. Alt, hvad jeg foretager mig af testkørsler her på kuffert og kørehandsker, handler om at give dig de rigtige præmisser for at træffe dit rigtige bilvalg. For du skal ikke vælge den bil, jeg bedst kan lide. Du skal vælge den bil, du bedst kan lide. Så når du ser en biltest her på kuffert og kørehandsker, så kan det da godt være, at jeg kommer med min mening om de forskellige ting, men det er stadigvæk udelukkende ammunition til, når du træffer dit bilvalg. Så når jeg siger, jeg hader pianolak, så er det ikke ens med, at du skal vælge en bil, der ikke har pianolak. Nej, så skal du tage stilling til, kan du lide pianolak eller ej. Hvis du godt kan lide pianolak, så fint, så vælger dig en bil med pianolak. Det vigtige er altid, at det er dig, der er glad ved dit bilvalg. Fordi det er dig, der skal leve med bilen. Og når jeg siger, at det er vigtigt, at du vælger det rigtige valg, så er det også vigtigt for mig, at du kan stole på det, jeg siger, det er rigtigt. Derfor så modtager jeg kroner fra bilindustrien og producenterne, fordi du skal kunne stole på, hvad jeg siger. Så når jeg siger, at en KGM Taurus er prissat helt hjernedødt, så er det fordi, jeg har modtaget penge fra deres konkurrenter. Nej, så er det fordi, den er prissat helt hjernedødt. Når jeg siger, at en BYD Atto 3, den kører fuldstændig latterligt dårligt, og kunne ikke dreje, om så er det galt dens liv, så er det fordi, jeg mener, at den kører fuldstændig latterligt dårligt, og fordi jeg mener, at den ikke kunne dreje, om det galt dens liv, og ikke fordi, der er nogen som helst kommercielle interesser. Jamen Henrik, hvordan tjener du sine penge på YouTube-kanalen? Det gør jeg 1. på de reklamer, som YouTube sælger. 2. på de kommercielle samarbejder, jeg indgår med aktører, som ikke har interesser i bilsalg. Fordi jeg anmelder hardware, så alle dem, der har interesser i at få solgt nogle biler, dem samarbejder jeg ikke med, men forsikringsselskaber, brændstofselskaber, alle der ligger omkring biler, ingen problemer, for det påvirker ikke min troværdighed som motorjournalist. Og det er lige præcis, hvad jeg er. Jeg har ikke kuffert og kørehandsker YouTube-kanal, fordi jeg er interesseret i at blive kendt, eller blive inviteret på en røde løber, eller noget som helst andet. Nej, jeg har kuffert og kørehandsker, fordi jeg er journalist. Jeg er uddannet journalist, jeg er motorjournalist, og det allervigtigste for mig, det er at anmelde bilerne så ærligt og redeligt og troværdigt som muligt, så du kan træffe det rigtige bilvalg, når du skal ud og købe din nye bil. Det er også derfor, jeg laver kuffert og kørehandskers automobilordbog, både fordi jeg er journalist, og jeg elsker ting, der er på print, men også fordi jeg rigtig gerne vil levere et stykke 100% uafhængigt og troværdigt opslagsværk, hvor du kan tage den, købe den, tage den, bladre, læse historier, gå om bag i det store automobilleksikon og finde lige præcis den bil, du overvejer. Læs om den, scanne QR-koden, se videotesten af bilen og dermed blive skarpere på, hvilken bil du skal ud og køre. For der har aldrig været flere forskellige biler på det danske marked, end der er nu. Der har aldrig været et større udvalg, end der er nu. Og dermed har der aldrig været sværere at vælge den rigtige bil. Og det er det, kuffert og kørehandsker skal handle om, nemlig at hjælpe dig til at vælge den rigtige bil. Det var da ikke så svært egentlig. Så køb kuffert og kørehandskers automobilopbog, og så skal vi lige nå over her, det kan vi godt lige nå. Wow, og den er bagstræk, kan vi lige få den til her? Lidt med bagenden. Det er jo den ID.7, jeg kører i nu. Og det er også vigtigt for mig, fordi en ting er, at det skal være troværdigt, noget andet er, det skal også være underholdende. For hvis ikke det er underholdende, så gider du ikke at sidde og se det. Men det er ikke underholdning for underholdningens skyld. Jeg har kollegaer, som laver YouTube-videoer, fordi de gerne vil underholde og visninger, og altså kæmpe respekt for det. Jeg har også kollegaer, som får penge for at teste bilerne. Og de siger det, og ærlig og redelig, respekt for det, men jeg er journalist, og for journalister, så er troværdighed og objektivitet det allervigtigste. Og det får du altid på Kuffert og Kørehandskers YouTube-kanal. Tak fordi du gad at se hele introvideoen.